fint, skat. Kan du ikke lige skære de der? Har huset et roligt hjørne, hvor katten kan ligge og slappe af? Det kunne jo være på mit værelse. Skat, kan du ikke lade være med at forstyrre mig, hvis du absolut skal være her i køkkenet? Der er 1 time til Susse og Peter kommer. Jeg har stadig en masse, jeg skal gøre. Hvis jeg får en kat, skal jeg nok købe kattemad for min egen lommepenge og skifte kattebakken selv. Line, det kommer du jo ikke til at gøre, vel? Skal jeg i hvert fald nok. Kom nu, mor. Hvorfor må jeg ikke få en kat? Fordi jeg siger det. Jeg er simpelthen så træt af at høre om katte. Vi får ikke en kat. Kan du forstå det? Og jeg vil heller ikke have, at du fodrer den beskidte hjemløse kat mere. Gider du tage den bog og gå ind på dit værelse?